Her har vi et dokument med forside, indholdsfortegnelse og indledning osv. Vi vil gerne have fjernet sidetal på forsiden og på indholdsfortegnelsen. Og det gør jeg ved, at jeg først klikker til venstre for overskriften indledning. Så trykker jeg på layout og derefter på skift. Og så vælger jeg den, der hedder fortløbende. Herefter går jeg ned i sidefoden på side 3, højreklikker og trykker redigere sidefod. Heroppe kan jeg se, at de to dele af mit dokument er sammenkædet. Jeg trykker på sammenkæde med forrige for at fjerne sammenkædning. Så trykker jeg indsæt, sidetal og vælger formatere sidetal. Og her nederst til venstre kan jeg vælge, at den skal begynde med 1. Så trykker jeg OK. Nu kan jeg se, at den begynder med 1 hernede, som den skal. Og hvis jeg går ned på næste side, som er kapitel 1, så fortsætter den med 2. Og øverst er der stadigvæk sidetal. Dem kan jeg bare slette ved at klikke i dem og trykke delete. Så forsvinder den også ned på indholdsfortegnelsen. Men den forsvinder ikke hernede ved indledningen. Der har jeg den stadigvæk.